Hej alle sammen. Så er vi set vilde vidunderlige Danmark med kysterne. Og lige nu så står jeg ikke helt nede ved kysten, men jeg er ved Appelines gård, som er en gammel strandfodgård. Og strandfoden, hvis man går tilbage i tid, så var det ham, som der stod for eksempel redningsvæsenet. Og han skulle også sørge for at vrage gods, når det er skyllet i land nede ved kysten, og så sælge det, fordi det var selvfølgelig statens ejendom. Og her ved Appelines gård, der har vi altså også de her gamle redningsstationer stadigvæk til at stå. Og her, man kan stadigvæk få lov til at opleve de her redningsaktioner herude. Men vi skal altså lige prøve ned på kysten en gang. Så kom med. Hernede på kysten, der har strandfoden altså i dag stadigvæk masser af opgaver. På trods af, at det måske er nogle andre. For eksempel så kan det være ham, der er med til at indberette, hvis der sker en stranding af en hval her på kysten, som der er gjort for nogle år siden længere syd her for Havrevig. Men det kan også være sådan noget som det her, fordi plastik, det er en af de store problemer, hvor vi har på kysterne i dag. Plastik, det er altså ikke bare sådan noget, der lige forsvinder. Og det kan godt være, man tænker, jamen, det er jo harmløst, det gør jo ikke noget. Men alt det her dyreliv, vi har ved kysten, alle vores fugle og alle vores dyr, de kan altså sidde fast i for eksempel sådan nogle net her, eller de kan komme til at spise nogle stykker af plastik og få det i maven. Og det er ikke godt, og de kan dø af det. Så en af de ting, som vi kan gøre for at hjælpe, og det er der, hvor I derhjemme også kan komme med ud og hjælpe naturen, det er altså, når man går her på stranden og nyder det dejlige vejr, så kan man altså lige tage og samle de der stykker plastik op, som man ser. Og så kan man tage det med sig og smide i skraldespanden, når man går tilbage hjemad. Og så får man det både godt af at være ude i naturen, men man får det altså også godt med sig selv.